i den anden ende af Danmark. Og Jim, jeg tror, det går fantastisk. Held og lykke med bryggeriet og kringvirksomheden. Jeg er norsk, jeg er amerikansk, jeg er det hele lortet på en gang. Hej og velkommen til Det Stærkeste Netværks YouTube-kanal. Transformationsgeneratoren. Det er en maskine, jeg har bygget til de kendte til Det Stærkeste Netværk. Jeg har indopereret en lille chip i hjernen på de kendte, og hver gang de hører den her lyd, så skal de agere ud fra det ord, som de bliver stillet. Jim, jeg tror, der er en del mennesker, som er klar over, at du brygger vikingeøl. Ja. Og det sælger rigtig godt i særdeleshed. I den anden ende af Danmark. Og Jim, jeg tror, det går fantastisk med de øl. Ja, men altså, nu er det jo sådan, at dig og din métier, kan man sige, den er jo altid en lille smule højdragende og klog at høre på. Og man bliver sådan lidt langmodig i spyttet med alle de lange likstal, der bliver sagt, når du udtaler dig om noget som helst. Men Jim, vil du ikke fortælle en lille smule om, hvordan du kom i gang med at brygge øl? Det kunne være super skønt at høre. Jo, det kan jeg i hvert fald. Ej, det er sjovt, du spørger om det, fordi det er jo så ligegyldigt et spørgsmål. Altså, du kan jo ikke bruge det til noget. Med dine evner, så har du jo ingen brug for at vide, hvorfor jeg prøver. Prøv at høre, jeg synes, det er så spændende at høre om. Jeg vil så gerne høre om dit bryggeri. Det er derfor, jeg spørger. Det er fordi, jeg er interesseret. Ja. Hvorfor skulle jeg spørge om det? Det er jo fuldstændig til grin at spørge om det, så jeg ikke er interesseret. Har man virkelig meget at bruge det til, ikke også? Ja. Ja, kan man i hvert fald sige. Så var det sådan, du havde en eller anden altså, gruekedel eller et eller andet lort nede i kælderen? Ja, eller? Den kunne godt være, at jeg har den gruekedel nede i kælderen, men det var ikke det. Du kom tysk! Jeg købte en Mary Australisk. Nå ja! Ja, nej, det er, jeg har været nede i Nyhavn i morges og gået sammen med en veninde, der hedder Christina Romme, og der kiggede vi på nogle andre øl, og det var meget spændende, fordi der var simpelthen så mange turister dernede. Det er også det er super interessant at høre om, især fordi du er ølbrygge, at du kender en, der hedder Romme til efternavn. Det er jo, fordi det er sjovt på dansk. Hvis man forstår de små, short detaljer med, hvordan dansk fungerer, så er der nogle spændende ideen om øl på den ene side og rum på den anden side. Ja, der er totalt selvfed og vildt begejstret. Jamen, jeg elsker det. Jeg er fuldstændig tosset med det. Hov! Ved du hvad, jeg synes er utroligt, at du tør gå ned i Nyhavn, selvom der er åbent vand. Hvor er det awesome, mand. Du kunne snuble i at drukne, og du gør det alligevel. Og kæft, hvor du vil, mand. Lasse, jeg elsker simpelthen, at du er her, og at vi har det her sammen. Altså det forhold, vi har fået opbygget på, det, på de her to dage her, det kommer til at vare for evigt. Hvis du er glad, så aner du ikke, hvor fucking awesome jeg synes, det er, mand. Og kæft, hvor jeg op at køre. Jeg synes, det er så vildt. Og når jeg siger, at jeg bliver begejstret, så mener jeg begejstret jo. Altså, jeg mener, jeg bare virkelig godt lide nogle af de ting, du siger, den måde, du siger det på. Ja, og Lasse, du skal bare blive med at snakke. Du skal ikke stoppe. Giver det mening at sige, den måde, du ligesom, din stemme rejser sig mod himlen og ligesom. Det er så stort. Jeg kan mærke, at alting svulmer på mig, når du taler på den måde. Nu siger du svulmer. Og det er som om, det er ikke bare noget, du siger. Det er som om, du er noget. Hvor jeg kan mærke, at jeg kunne bare høre på dig i 3 år. Bare snak på det, det må du ikke gøre andet. Hvor du har 3 år, vil slet ikke være nok. 3 år, vil slet ikke være nok. Kødte du med mig? Kødte du med mig? Ja, det betyder. Det er fordi, de har taget kettingen, ikke? Ja. Så de gjort det til jer. Ja. Det var en fornøjelse at snakke med dig. Held og lykke med bryggeriet og kringvirksomheden. Jeg er norsk, jeg er amerikansk, og det hele helt lort på en gang. Så der er ikke noget, der er nyt med andre ord. Du vil jo have mere fra pokker. Du vil se mere med dine favoritkendisser på Det Stærkeste Netværk. Og det kan du gøre lige her. Husk at abonnere på vores kanal, og det gør du lige under mig her. Her kan du også skrive kommentarer på, hvad du synes om videoerne. Og så husk at se Det Stærkeste Netværk hver torsdag på Kanal 5 og Dplay.